Så, dreng. Så er jeg tilbage. Kan I huske ham der med den røde trøje der? Han var grim. Han var meget, meget grim. Og ham kommer vi ikke til at se igen. Så det skal vi være glade for. Han var bollesyg. Han led af en meget slem sygdom, der hedder bollesyge. Okay? To sekunder. Små børn!